Hej YouTube, og velkommen tilbage til en ny tutorial, hvor jeg vil vise, hvordan I kan ændre jeres stemmer i Skype på en Mac. Det første, I skal gøre, det er, at I skal åbne jeres internetbrowser, og så gå til det her link. Linken, det vil også være nede i beskrivelsen. Det er et program, der hedder Soundflower, som... Det er lidt svært at forklare, hvad det er, det gør, men I skal i hvert fald bare bruge det. Så klikker I på Download Now, og så downloader I det, og sådan. Jeg har det så allerede på min computer, så jeg behøver ikke at gøre det igen. Efter I har fået downloadet det og installeret det, så genstarter I jeres computer. Og når jeres computer er genstartet, så går I ind i GarageBand. Og så tager I Voice, og så klikker I bare vælg. Okay, så siger I bare opret, og venter til den har oprettet. Sådan der. Så går I op her, hvor der står GarageBand, og så klikker I på indstillinger. Den vil starte ved at stå på generelt. Så går I hen på lyd-midi. Og lyd ud, det skal være sat til Soundflower. 20 channels. CH, det står for channel. Og lyd ind, det skal være den mikrofon, som I bruger. Jeg bruger så Plantronic headset. Så går I ind på Skype. Og herhen går I ind i Skype. Og så indstillinger. Og jeg holder lige for kameraet, fordi jeg bruger mig ikke rigtig om at vise mig selv. Så herop, hvor der er så mikrofon, den sætter I til Soundflower Second Channel, fordi det var også det, vi gjorde inde i GarageBand. Det, I så kan gøre for at være sikker på, at det virker, det er minimere GarageBand her. Eller ikke minimere, bare gør vinduet mindre. Og så lav bare optag lige hurtigt, bare for at høre stemmen og sådan, om det virker. Jeres mikrofon selvfølgelig. Så hernede, I skal være inde i rigtige instrumenter, og så gennemse. Og se her, hvor der står overvågning. Den skal være til. Og så herover, der kan I se, der rører den også op. Her, den her... Ja, den der bar der. Ting. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Og så kan I simpelthen bare ændre jeres stemme, og så bliver den også ændret ind på Skype. Så ja, jeg håber, I har nydt den her video, og I vil se mere. Ja, vi ses.